Ruller vi? Ja. Jeg er blevet udfordret af Ale til at drikke et eller andet, men jeg har ikke nogen øl. Så jeg tager mig en cognac i stedet for, og jeg gør det kun for din skyld, Ale. Normalt drikker jeg slet ikke. Er det ikke meningen, det skulle være en halv liter? Jo, det er vist det øl. Men okay. God weekend. Fy for helvede.